en dag i klassisk tegn. Jeg går ud fra, at I også mangler undervisning af jeres. Og det gør I ikke alle sammen. Okay. Så har I en del af programmet på plads allerede. Men det er jo forår. Typisk dansk forår, vil jeg sige. Så blomsterne de er begyndt at springe ud, og det er vinkplastisk blomster, men også det vi har prøvet at sætte fokus på i dag og i morgen. I morgen kommer der lige så mange gæster, som der er i dag. Det er så mest ingeniørstuderende. Fordi vi skal jo prøve at påvirke fremtidens konstruktører ude i virksomheden så tidligt. Vi vil gerne fremstå som en industriens totalleverandør, og det illustrerer den blomst her. Hvis I kigger på alle de gule blade, så er det noget med halvfabrikater, der får en stor del til det. Hvis I kigger på alle de grønne, så er det noget med personlige relationer, viden om plast og så videre at gøre. Det kan I også trække på her hos os. Og hvis vi kigger på de røde, så er det alt sammen noget med produktion at gøre. Det vi har in-house hos Vink, det er spontan beregning herovre, og 3D-print står også derovre, den er herovre i den anden del. Derudover så har vi jo tilkøbt os vakuumformning og sprøjtekøkken i form af DB-plastik i Jystrup.